Ja, du vælger Fortnite, der sæsondebuterer i den norske. Hvordan har hesten egentlig været efter pausen? Jamen, han har taget det rigtig godt. Han har, ja, hele tiden, så han har fået en masse mængde. Det er en hest, vi har set levere nogle gode præstationer. Hvor god er den hest egentlig? Jamen, han er vældig god. Det er han. De norske, de var ved at sammenligne ham lidt med Garfield, men det ville ikke være fair for Fortnite. Det ville det ikke, men han er god. Og har du kunne mærke nogle yderligere forbedring i ham i den her vinter? Jeg synes, jeg. Jeg synes, at han er blevet lidt større i det hele og mere kraftig. Og hvor langt frem er han i forhold til de norske firunger, tror du? Det er svært at sige, at jeg har ikke vidst ham på nogen. Jeg har et stort mål med ham, og det er derbyet. Og derfor vil jeg, skal vi sige sådan der, køre ham lidt i form. Ikke også, nu har han bare fået hans masse mængde. Jeg har kørt et arbejde for at se, om jeg skulle til Norge. Og der var jeg vældig tilfreds med ham. Ellers har han ikke gået noget banejob overhovedet, men det arbejde, det klarede han fint, og jeg føler, jeg er i hvert fald startklar til Norge. Hvad var dine første tanker, da du så, at I havde fået spor 10? Det var fint at starte op på, som sagt. Det er derbyt, så der er nogen, der vil være meget offensiv, og det vil jeg ikke være fra start. Og så når de tager farten af, så kan jeg køre frem. Hvis de tager for meget fart af, for det har jeg en hest, der kan klare. Så det er jo positivt for mig. Er der nogen ændringer på udstyret balance den her gang på Fortnite? Nej, jeg skal køre ham i min bike. Det er det eneste, vi lavede om fra sidste år. Og det er vel en hest, du altid kører med vinderchance med? Han er i hvert fald så god, at jeg synes, at han står så godt proportionsmæssigt. Det var også derfor, vi tager den lange tur, for ellers så var det nærliggende at finde noget tættere på. Men der er mange penge, og han står godt proportionsmæssigt. Så har du også taget en hest som Lexington Hall med. Det gik ret godt for den i det franske. Ja, det var faktisk et lille eventyr for ham. Han tjente rigtig mange penge og var rigtig god. Fik så en lille down-periode til slut, og vi tog ham hjem og fik ham frisket lidt op. Og, jamen, han har været fin i træning og sådan noget der. Du skulle have startet ham i løb for nylig. Måtte slet ham med feber. Er det noget, der har sat ham tilbage, tror du? Nej, det var ikke andet lige et lille strejf. Det var selvfølgelig. Han er fedt, og som sagt, det var et godt løb til ham. Han har godt spor, men det var ikke noget chance med, så vi tog det her frem for. Godt spor har du også fået denne gang. Spor 2, er der vel tilfreds med? Det kunne ikke være bedre. Han er hurtig fra start. Og for gode heste til ham. Men en præmie, i bund og grund er han jo mest med som rejsekammerat til Fortnite. Men en præmie er realistisk. Hvad med omkring udstyr og balance? Hvordan går han den her gang? Jamen, han går så optimalt, som han kan. Det er jo uden alle fire amerikanervogn.